Ja. Goddag, det her det er en hyldest til Chili Claus. Det er Bo. Det er Michael. Og vi skal til at gøre noget rigtig ondt ved os selv. Da vi ikke har kunne få fat i en Carolina Reaper, har vi måttet ty til det næstbedste, hvilket er en Trinidad Scorpio Moruga Blend. Yes. Tror jeg nok den hedder. Eller det ved jeg den hedder. Så Lad os lige, vi skal huske at skylle grundtagerne. det er jo det jo. Så Sådan. skal vi Og lige så skære skal vi toppen lige af. have toppen af. Sådan der. Er det noget, man skal skåle? Det tror jeg, det er. Skål. Chili Claus, det er det til dig. Skål. Skål. En lækker frugt. Mm. Synes du købte godt? Kommer til at fortryde det her i morgen. Det er lækkerhed. Det ser så YouTube. Ja. Så kommer hikken. Hvor ser I godt ud. Ja, helt vildt. Så for sådan. Det er godt for feberen. Det var det. Farvel og tak for i dag.